Tænk dig lidt om, nu skal du til at være et godt eksempel for dit barn, ikke? Ligesom dig. Ja, ligesom mig. Penge, ja. Og de penge er ikke herinde, ja. Jeg har et problem, ja. Du skal ikke være stresset, Milo. Slap af. Jeg kan nå dig, stod du de problemer. Ikke så godt som en gammel mand som dig bliver stresset. Det er farligt. Er du frisk? Med mange problemer. Og så der folk i mit arbejde. Ja, du griner. Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Så hvis du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på en ny generation. Ellers så ryger du ud af markedet. Så er hovedrengøring. Og så kan du selv tørre op. Han kører her om en time, ikke? Det her, det er en kæmpe chance for os. Hvad vil du med Anna, eller hvad kan jeg have været? Vil du gerne vide, hvordan jeg har det? Prøv at se, hvor er den? Pengene før. Frank, hvor er den her først? Jeg skal først have pengene. Ja, jeg skal først have, hvor er den her. Hvorfor, hvor er den her først? Fuck that, man!